Fritidsorganisationen Sjakken er en unik institution, der hjælper unge indvandrere og socialt udsatte børn til en bedre fremtid og forebygger et liv i kriminalitet og fængsel. For det hele for os, der handler om, at vi flytter de unge fra outsider, fra sociale udsatte til aktive borgere og inddele samfundet og gør det mere og mere normalt. Der er nogle unge, kommer her, som er 6-7 år, men deres adfærd er ligesom i 15-årige. Og nogle unge kommer her som 10-årige, deres adfærd er som i 5-årige. Og hele kunsten er, at individuelt man hjælper de unge, de når i den alder, de er, og hviler mere i sig selv. Altså, små børn, altså man kan ikke sige, at små børn de starter med problemerne. Det er først, når de bliver ældre jo. Hvis de for eksempel er her i hverdagen, så vil de få den forståelse af, at der er noget vigtigt i livet. Og vi prøver jo hele tiden at få dem ind på, at skolen er vigtigt, og at blive ved med at have den tanke, at motionen er vigtigt. Vi har også købt lige nu en ny trampolin. Og så oppe har vi også computer og en kæmpe projektor. En kæmpe, så vi kan se film og det. Men ellers så tager vi den røde lille bus. Vi tager over der, hvor vores hvor de bor hen. Så har vi kæmpe sal. Så leger vi derover. Det kunne være tirsdag og torsdag, så tager vi på tur med den der store bus. Nogle gange tager vi til stranden, hvis det er rigtig varmt. Og så nogle gange går vi til der hvor de bor. Der er også nogle fra Skruegade, nogle fra Mjernerparken. Vi er altid sammen, så vi kender alligevel jo hinanden. Ghetto Hero er en projekt, der går ud på til at fokusere på de positive og de evner, der er hos de unge. Især de unge, der bliver inspireret af amerikanske ghetto-kulturer gennem film og musik. Og så der er en stor misforståelse, og de tror til at være en ghetto-drenge, det er nødvendigvis, man skal være kriminel. Derfor vi prøver at lege med begreber og lave en paradigmeskift, hvor det går ud på, at det er sej at gå i skole, og det er ikke sej at sidde i fængsel, blandt andet. Det er sej at have en god uddannelse, men det er ikke sej, at du vil være kriminel. Jeg hedder Mahmoud, og jeg vil godt være bygningsingeniør. Jeg vil gerne være læge. Børnelæge. Fordi jeg synes, det er sjovt, og man kan hjælpe andre folk. Jeg hedder Maria, og når jeg bliver stor, vil jeg gerne være læge i New York. Børnelæge. Det er fordi, jeg synes, at man skal forkæle børn. For jeg elsker at forkæle børn. Altså, når de siger, det er synd for dem, så forkæler man dem lige. Vi er bedste venner, vi skal være dyr og passe sammen.